Oh yes. Yeah, yeah. Hello.
Det er når man rører. Man skal ikke løbe hvad helt meget for sent. Hvis man løber, så bliver de bange, når man går lige så stille. Så kan man sætte sig ned, så kan det være, at de kommer hen til en. Det kan man også gøre. Kan de nogle gange godt komme hen til en af sig selv. Det tror jeg, fordi de godt kan lide de her grene, der er herovre. Ja, det er deres livret. Men lige gå hen og så af dem her. Så kommer Rahima. Så du har jeg fundet en. Rahima, prøv at komme. Jeg rører dig en selv! Lige så stille, siger vi. Siger jeg, jeg rørte lige en. Men det var sejt, Amir. Jeg rørte igen, lige så stille. Jeg rørte den. Ja, sådan der. Jeg rørte den. Hvor er den der? Det er godt, man ikke har pels, hva'? Jeg tror, det er varmt for dem. De kan sige prussigt til dem, fordi de er prussigt. Prussigt. Hvad? Nå, hvor er den lille barn? Jeg synes, vi skal gå over og tage noget at spise. Ja, så går vi hjem af. Ja, vi går hjem af. Asla, kom, vi skal hjem nu. Ha ha ha.